På Frederiksberg Allé nummer 74 lå den franske skole. Det var en privat katolsk betalingsskole med 550 piger. Altså var det en pigeskole. Skolen var drevet af nonner og husede kostskole og børnehave. Officielt blev skolen kaldt Institut Jeanne d'Arc. Den 21. marts 1945 lød en høj brummen over Danmark. Britiske bombefly fløj faretruende lavt hen over København. Målet var at få ramt på Gestapos danske hovedkvarter beliggende i Shellhuset. For at afværge luftangreb havde Gestapo anbragt 26 modstandsfolk fanget i øverste etage af Shellhuset. Briterne forsøgte derfor at ramme de nederste etager for at undgå at dræbe de civile. Flyene fløj meget lavt for at undgå den tyske radar. En højde på højst 15 meter og en kraftig blæst har desorienteret piloterne, og et af flyene ramte ved en fejl en lysmast, hvor piloten mistede styringen. Piloten slap sine bomber over Sønder Boulevard, inden flyet kolliderede med jorden et sted på Frederiksberg. De efterfølgende fly så røgen stige op mod himlen og tog så fejl af deres mål. De lod deres bomber falde midt på Frederiksberg Allé, og der lå den franske skole tilfældigvis. I BBC's danske udsendelse fra London den samme aften blev det udtalt, at Royal Air Force med dette angreb havde rakt det danske folk en hjælpende hånd. Her er resultaterne af denne hjælpeaktion. 83 uskyldige børn og ca. 50 voksne københavnske borgere blev ofre for luftangrebet. På denne dag befandt der sig 529 mennesker på den katolske skole, hvoraf 482 af dem var børn. 86 børn samt 18 voksne blev dræbt ved fejlbombningen. Bomberne, der fløj rundt over Frederiksberg, forårsagede at 900 mennesker mistede deres hjem. Det skulle vise sig, at der også var blevet dræbt adskillige civile, da bomberne faldt på Sønder Boulevard, og at 6 personer ud af de 26 fanger aldrig blev reddet ud af Shellhuset. Ved mindesmærket på Frederiksberg Allé er navnene på ofrene fra den franske skole nedfældet i fliserne. Mindesmærket forestiller en nonne og 2 børn fra den franske skole. Børnene kigger op imod de faldende bomber, og nonnen har lagt sine arme beskyttende hen over dem. Det efterfølgende redningsarbejde var præget af ren kaos, i det slukningsarbejdet hindres af sammenstyrtninger i ruinerne. I skolens kældre lå elever fastklemt, levende og døde mellem hinanden. Dels forbrændte, dels skoldede ihjel på grund af sprængte rør og slukningsarbejdet. Under redningsarbejdet omkom 2 brandfolk og 2 fædre, der var løbet ind for at redde børn. Bag mindesmærket er det sted, hvor den franske skole før lå. Her ses Shellhuset samt omgivelserne omkring bygningen. I dag er der ingen tegn på fortidens bombardementer. Shellhuset før bombardementet. Shellhuset efter bombardementet. Shellhuset i dag. Den franske skole før bombardementet. Den franske skole efter bombardementet. Og den franske skole, som ikke findes i dag.